Hvis den her video er lidt sløret, og jeg er ikke så god til det her, det er fordi jeg bruger den ene hånd til at filme. Klar, hvor er du? Jeg er lige her. Hvor er her? Du løber væk. Du lækker. Det er 2017 kvalitet, den her video. Hvor er du af? Ja, der er du. Teleporterer du? Det kan du. Kom hen til mit hus. Hvor fanden er det? Hvor lille er det? Det Hvor er du? der. Hvor er der? Nå, der. Der. Yeah. Skal vi får et YouTuberhus, fordi vi er YouTubere. Yeah, på en måde. Yeah. Jeg tror, jeg har lige tænkt på, at det bliver måske lidt akavet video, det her. Jeg skal gøre dig roommate. Ja, vi er roommates. Vi er roomies. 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 Nej. Okay, kom, lad os gå ind i mit hus. Ja. Jeg gik ind i hendes pæl. Jeg gik ind i en stor pæl. Kom så, ind i mit hus. Inden jeg låser dig inde. Ja. Gå ind i dit hus, inden nogen låser dig inde. Okay, lidt YouTube-video! Lad os lave en YouTube-video på YouTube. Ja. Hey. Hej alle sammen, velkommen til... Hej. Velkommen til den her video. Lad os skifte baggrund, fordi vi er på stranden. Vi er på Bahamas. Jeg prøver at komme over til vandet, men det gider bare ikke. Vi kan ikke komme igennem. Hvor fanden? Du er på en måde løbet igennem væggen. Ja, vi er igennem væggen. Hvor er det? Computer. Se, vi er millionærer. Yay, vi er millionærer. Okay, lad os spille Noobs i Brookhaven. Okay. Der er kun det er ikke fair, der er kun én stol. Der er ligesom en plads lige herhenne, ligesom. Altså. Der er ligesom en plads lige der. Altså. Altså, jeg kan næsten ikke engang se skærm, fordi der er så mange blinkende lys. Nu kan du se skærmen. Du er en noob. Yay. Og jeg spiller Fortnite. Jeg går ud af spillet. Nu spiller jeg Fortnite. Nej. Pium. Hvorfor jeg spiller Minecraft. Jeg er Morten Mønster. Jeg spiller Minecraft. Jeg vil være Morten Mønster. Jeg er Morten Mønster. Det er Minecraft. Okay, lad os ud og filme altså. Det er Minecraft. Hej alle sammen. Jeg kan ikke rejse mig op på stolen. Ja, nu kan jeg sige til mine forældre, at jeg så fast i en stol i mig i... Nå, kom! Hey, vil du have, at jeg låser dig inde? Nej, jeg vil ikke have, at du låser mig inde. Jo, det gør jeg. Hvis du ikke følger efter mig, så låser jeg dig inde. Okay, det gør jeg så. Døren bliver åben, og det gør den. Den bestemmer, hvad den vil. Nå, kom. Jeg låser den imens. Vi ses for evigt. Jeg kommer aldrig tilbage. Hvad? Jeg kan løbe hurtigere end dig. Hvorfor kan du løbe hurtigere end mig? Skal jeg vise dig, hvordan? Sådan der. Så prøv at løbe, og så hold den her. Det er svært, når man filmer med den anden hånd, vel? Er det ikke lidt? Så skal man... Vi behøver ikke et køretøj, vi kan løbe. Jeg kan ikke løbe, fordi jeg skal bruge den anden hånd til at filme. Jeg kan løbe. Ja, du kan løbe. Du tager en bil. Ja, det er så sygt en bil med en hånd, er det ikke? Du kan tage... Nej. Au, fanden mine ører. Vi skal have en kaninbil. Hvor dit hår stærkt, den kan holde en hel bil op. Hvor er min kaninbil? Vi ses. Jeg kidnappede hende. Der er en anden inde i mit bagsæde. Nå, vi ses. Du er min nu. Vi ses. Jeg kører på et køretøj. Det kører på en usynlig cykel. Hvor er der nogen æg? Jeg vil gerne gøre en æg. Man kan næsten ikke se mig. Vi skal ud og fange æg. Vi skal hen til den her ægting. Vi går over... hen til starten. Nej, vi går over til en farm. Vi går over til en mark. Vi går over til en røvmark. Ja, jeg laver en egg-hot-sæk. En egg-hunt. Jeg kører meget. Det er fordi, så kan jeg... Jeg kører bare alle æggene over.
Jeg kan jo ikke lave et ekkort, når jeg skal kigge igennem kameraet. Og også bruge min ene hånd til at filme. Er det ikke lidt svært så at spille Roblox ordentligt? Og min hånd er også... Jeg har bare lyst til at dø. Ej, nu gider jeg at flyve. Ligesom ham der. Kan du Jamen, det koster Robux. Nej, det gør jeg. Jo, det koster Robux at bruge helikopteren. Men jeg kan flyve en flyvende bil. En vadende bil. Ved du hvad? Jeg går ned i min grav. Vent. Jeg vil... kan Ej. jeg tage den flyvende bil? Hvor er jeg? Hvad det? Hey, prøv at se, hvad jeg har fundet ud af. Prøv at se. Det er nede i en af gravene, men der er en kiste. Det har jeg ikke fundet ud af. Jeg kan ikke komme op! Ja, nu er jeg oppe. Kan du få min bil? Det ved jeg ikke. Jo, du bare det. Jeg ved ikke, hvor den bil er. Der er et tog. Hvad laver du? Jeg er sur. Vil du vide, hvordan? Kom lige hen til der, hvor man starter. Når man starter et spil. Okay, kom lige hen til starten. Okay. Ja, jeg Naruto-runner til starten. Jeg hopper, imens jeg venter på dig. Okay. Okay, kom hen til starten. Kom hen til vandfaldet. Mhm. Where you at? Oh my god. Okay, kom her. Jeg kan ikke komme af gyngen. Så skal du hoppe. Ja. Kom lige herhen. Og jeg gyngen kidnapper. Hey. Hvor jeg kan ikke se dig igennem Jeg er den. bag dig. Nå. Kom med mig. Hej. Ja. Jeg sidder fast med en bænk. Nu så... bænk, hvad kidnapper? Ja, kom så herhen. Ja. Og så kom herned. I en subway. Nej. Og så gå herhen. Og så tryk på den her. Tryk. Okay. Ja. Og så tryk. Så gå herhen. Og så hop ind i væggen. Ja, det er svært, når man skal bruge sådan en... Men man skal trykke på den her. På den der sorte en. Og så kan man hoppe igennem væggen. Jeg går igennem. Men se her, jeg behøver ikke engang at hoppe. Jeg har været der før. Hvad fanden? Ja. Jeg har været der før. Okay, jeg er inde. Kom. Vi er under det vandfald. Hej alle sammen, velkommen til den her video i dag filmer jeg lige mig spille Roblox i Roblox. Nu gider jeg dalen ikke det her. Ja. Nej, jeg skal pisse. Oh my god. Okay, kom herind. Gå derind. Jeg går igennem en væg ligesom Harry Potter. Okay, kom så. Er du... Hvad nu er jeg under til alt? Jeg er fanget i et fængsel. Okay, kom med mig. Kom ind i det her hjørne. Gå hen i det her Okay. hjørne. Ja. Og så kan du gå ind under vandet. Du kan gå ind under vandet. Jeg drukner. Prøv at kigge op, jeg drukner. Oh my god. Det fandt et andet rum. Nej, det er fordi du gik ud af det. Jeg vidste aldrig, man kunne. Jeg har spillet Brookhaven så mange år, og så... Jeg fandt ud af Hey, se, der er et gaming setup her. Velkommen alle sammen. Jeg spiller Roblox lige før, men nu spiller jeg også Roblox igen. Oh my god. Du skal ud derfra, jeg går ud. Jeg er allerede ude.